Nu skal du fortælle, hvad skal vi, Christian? Vi skal til Spanien. Ja. Nej. Jo, vi skal så. Fuck. Venter vi på toget? Toget kommer for sent. Nej, det gør jeg ikke. Vi er her da. Vi gik lidt hurtigere end forventet. Selvom det var ret hårdt. Det synes jeg ikke. Hold da op, der er nogen, der... Men nu lige proviantere. Christian, han synes ikke, det var så hyggeligt at gå lige ud ved den der vej. Så nu har vi taget en sidevej. Er du interesseret for at lige kigge på kortet? Nej, det var vildt, hvis det Nej, det er det. Vi har Rette ben. Vi har ikke kigget på kortet den eneste gang endnu. En god færgetur. Nu er vi i Spanien. Nej, vi er sgu ej. Vi er i Portugal. Det var der, du sagde, vi skulle hen. Ja. Så nu er vi i Spanien. Er vi måske ankommet der, hvor vi skal? Nu sætter vi vores telt op lige... fuck. Der. Ja. Ja. Hvad med der? Nej, jeg joker, men det var. Jeg ved ikke, om man kan se den. Skal vi bygge en tømmerflåde? Lige... Nej, vi skal finde et sted, vi skal slå et telt op nu. Ja, så får jeg lige smut. Ja, hej. Der er krise. Krisemøde. Vi har befundet os lige netop, som jeg sagde, ikke i Spanien, men i Portugal i stedet for. Og nu skal vi over til Spanien. Præcis. Vi skal over på den anden side af den store vej. Ja. Vi fandt lidt ud af, at skoven den var todelt. Og vi har gået sådan på det lille område. Selvom det er rimelig stort. Det er det. Men nu må vi jo se, om vi overlever. Så skal vi nok melde tilbage. Ja, det gør vi. Moin. Skal I lige se, hvad vi lige har fundet? Nej! Fuck i helvede. Det hedder musepølse. Altså hvis man piller ind, så er der 50 grader ind. Kan vi lige pille lidt ind? Jeg tager 2 grene. Her, tag den her. Sæt det lige ud. Kæft mig, man er bare ved at vælte med den der. Ej, der ligger en orm nede i. Ja, Ad, for satan. Så har vi fundet aftensmad. Den spiser du bare alene. Men det passer jo perfekt, tror du bare. Altså, hvad fanden er det, der har nakket det der? Det er sådan en skattejagt, det her. For et dødt dyr. Hvad er det, der kan nakke en rev? Er det en ulv? En rev? Tror du, en rev? Ja, det ved jeg ikke. Ellers er det et menneske i hvert fald. Ej, der er sådan en rød edderkop. Er du bange for edderkopper? Ikke når den er rød. Nå. Christian, han er lige ude og lave et sandslot. Så jeg sidder lige og spiser alle vores skumfiduser. Hej. Hvad laver du? Du skal ikke kaste det der på mig, det er helt 100. Har din smagsprøve? Men det lugter sikkert mega meget. Vi har muligvis fundet vores sted nu. Kæft på varme. Ej, hvad det stemmer, jeg har hørt der. Måske var det bare dig. Så nu sætter vi telt op. Goodbye. Du får lov til at fortælle det den her gang. Jeg jokede lidt og var sådan, prøv at tænke på, hvis der ikke var nogen sådan tut med til den her. Det var en god joke. Breaking news. Jeg har ikke nogen prop med. Så ja, vi kommer til at ligge rigtig dejligt her. Ej, vi prøver lige at snitte sådan en lille en, så kan passe noget i det her. Så det er jo bare at gå i gang, kan man sige. Ja, man kunne også lade være. Så. Jeg er nok lige ved at blive sat hængekøj op, bare. Jeg har lige
fået pustet madrassen op. Nogen, der kunne lave sådan en lille prop, som vi kunne sætte i. Det var rigtig smart. Vi vil lige få sådan en taste-test af den. Ja, det kan vi da godt lide. Kæft, man ligger konge. Der har været 2 mountainbike-cyklister forbi og forstyrrer vores idylliske paradis. Kæft, det er provokerende. Men det er perfekt. Lige pose. Nej. Nå, shot. Vi er lige ved at gøre klar til... Nej, tror du det også er sort-hvid i virkeligheden? Nej, det tror jeg faktisk ikke, det er. Nå. Nej. Vi er lige ved at lave noget... Nej, det var fandme ikke peber, det var chili. Pasta og kødboller med chilismag. Ja, ja. Så. Ja. Det ser godt ud, det der. Jeg er lige i gang med at lave lidt flere på den berømte... og lige noget. Sprang der. Det er den første skumflus. Helt... Nå, det er fordi det er sort-hvid. Ja. Tager du lige live første bid? Første? Ja. Så tager jeg anden. Jeg får ikke der Satans! Nej, sort-hvid bål. Nej, nu er det der. Og der er søen. Og der er snasket vild med. Det er det største. Jeg tror, jeg ikke gå i søen. Ej. Der er ikke så meget lys. Nej, det er der heller ikke brug for. Ja. Skal vi have blitzrød? Ja. Hvad? Kæft, det er en god blitz. Hvad? Ah! Også. Nej, stop det. Så. Det kan vi ikke godt, hva'? Der er nogen, der skyder udenfor. Så Fordi vi ligger vi håber bare, at vi vågner i morgen. Vi ligger skævt her. Er vi skævt? Ja. Ja. Godnat, blokken. Så godt. Og der sidder hun så i hendes naturlige habitat og lige spiser lidt rå dej, hvis hun kan komme til det. Jeg fisker lige lidt af naturens Godter. ud. Og derovre har hun lavet et hjertebrød. Nej. Nu der har vi lige vasket alle sagerne op. Og der er gang med at blive bagt et meget flot brød her. Så det må vi jo se, hvordan det ender. Her til morgen har jeg lige været ude på et lille eventyr. Og se hvad jeg fandt. Jeg fandt et kæmpestort nedvæltet træ, der blokerede stien. Men bare rolig. Jeg er i gang med at fikse det. Og det her træ, det var overhovedet ikke rådent. Så I skal slet ikke tænke over, at det ikke har krævet særlig meget at hugge det her over. Er det lige sådan en cykelrute, der er blokeret lidt? Ja, og nu kan man komme igennem. Fuck, mand. Der er en, der lige er i gang med at rengøre sin øksel lidt, hva'? Med mos. Det fineste rengøringsmiddel, der findes, tror jeg. Aha. Nu har vi vendt der. Har fået lidt farve. Jeg føler mig udsat her. Jeg var lige ved at lave en lille madpakke. Vi må jo ikke have noget. Hun er for fint til at lave på steg, ikke? Hvem? Sport. Nej! Taber. Vilma traver afsted. Der var teltet og hængekøjen. Og
Der havde vi ikke bål, for det må man ikke. Og nu går vi den vej. Ish. Hen over søen. Vi er kommet tilbage til civilisationen. Hvad siger du? Ja, det er lidt kritisk det der. Der er nogen, der får... Skal jeg fortælle lidt? Ja. Okay. Vi er nu ankommet på stationen. Og bag der står Michael Jackson. Men det kan I ikke se. Jamen, så flytter du den lidt. Fik man op? Nej, det kan jeg altså ikke. Og så... Nej, det er man kan ikke se. der kommer vores tur. Shit. Vi ses, Vilma! Jeg ved lige, hvis man cykel. På vej tilbage. Testkørt den. Den er også splinterny. Jeg vil sige, var det et succesfuldt eventyr? Ja. Måske ikke nu, man lige skal spørge, når man er mest træt. Nej. Men jeg synes faktisk, at det er ikke hyggeligt. Nu har vi også været et halvt år ude. Så det bliver godt at se, om vores familie stadig kan genkende os. Men vi ser alt for anderledes ud. Ja, man kan lige se min skægstub, som der også Ja, var til at starte. de var der. Ja, præcis. Ja. Det var det for nu.